Det må I undskylde. Kære borgmester Søren Pape Poulsen, det er mig en stor glæde og ære at se dig endnu en gang til et af DSTVK's arrangementer. Trods den sikkert overfyldte kalender, så har du fundet tid til os i dag. Tak for det. Og det sætter vi pris på. Velkommen til dig. Kære danskere, som har hjulpet vores forening og støttet os på mange måder, velkommen til jer også. Og ikke mindst familier, både unge som gamle. Hjertelig velkommen til DSTVK's fest i anledning af 5-årsjubilæet. Så kommer der mange mennesker. Jeres fodboldturneringer er jo kendte og meget velbesøgte, og I nøjes ikke kun med at afholde arrangementerne. I er også rigtig gode til at spille fodbold og til at træne. Så også det er vigtigt at bemærke, at i 2011, der vandt Tjernavan DGI's pris som årets træner. Det har ingen fra Viborg vundet før. Det synes jeg er imponerende. I har streetfodbold i 2 gange været i DM-finalen. Den store indsats, som I har gjort for tamiler her i Viborg, er en inspirationskilde fra andre foreninger, som arbejder med at integrere minoriteter. De foreninger kommer fra hele landet for at besøge jer og lære, hvordan I gør, fordi I har så stor succes. Det er med til at sætte Viborg Kommune på Danmarkskortet, og jeg er glad for, at I er med til at fortælle historien om Viborg som en kommune, hvor der er muligheder og plads for alle, lige meget hvor de kommer fra. I er med til at sørge for, at etniske unge, som ellers er nogle af de sværeste for engageret i foreningslivet, bliver engageret. Og både I og jeg ved, at en sund tilknytning til foreningslivet er med til at styrke kulturforståelsen mellem tamiler og dansk. Jeg vil gerne ønske jer tillykke med jeres 5-års jubilæum, og jeg håber, at de næste 5 år bringer lige så store sejre og succeser. Jeg er en stolt borgmester, der bliver inviteret her over et lokalsamfund, som I repræsenterer en gruppe mennesker, der i den grad er aktive i jeres lokalsamfund. Og tak for det. Jeg har mødt både Winston, Chili og Franklin Roswell, og du kalder mig Cody. Unge nogle dage. Undskyld, det var ikke sådan helt. Vi kommer som en helt uerfaren spiller, som der normalt tidligere har været i byen sammen med vores venner og har slappet af. Can't wait to taste your skin, baby. Oh, and these eyes, yeah. Can't wait to see your grin. Oh, baby, just
Oh,